Hej og rigtig hjertelig velkommen til min kanal. I denne læsning vil jeg stille spørgsmålet: hvad har du brug for at høre lige nu og her? Og budskaberne kommer fra dit åndeteam, så jeg beder dit åndeteam om at svare på spørgsmålet: hvad har du brug for at høre lige nu og her? Du kan vælge mellem 3 bunker, bunke 1, 2 eller 3. Så mærk efter, hvilken bunke der resonerer. Når du er klar, så kan du klikke på linket herunder for at spole hurtigt frem til din personlige bunke. Undervejs så vil jeg gå ind og kigge på orakelkortene, og jeg har også tarotkortene, som jeg går ind og læser i. Så find din bunke nu. Rigtig hjertelig velkommen til de af jer, som valgte bunke nummer 1 på spørgsmålet: hvad har jeg brug for at høre lige nu og her? Særlige budskaber for dit åndeteam. Måske valgte du det på grund af den her sten, som er en ametrin, som er en kombination mellem en ametyst og en citrin. Og ametysten er den spirituelle sten, som går ind og hjælper dig med at se klart, og citrinen hjælper dig med at fokusere på de rigtige retninger, så at du kan komme det rigtige sted hen. Og det bliver også kaldt for en velstandssten, en overflodssten. Så jeg lægger den lige her. Så det kan være, at der er et tema omkring overflod, men lad os prøve at gå dybere ind i din kort. Først så går jeg ind og kigger på din orakelkort, og det første kort, det er fra mit eget sæt. Og det er kortet elverne. Og når det kommer frem, så fortæller det mig, at du har et fantastisk potentiale, som måske ikke helt er foldet ud endnu. Og at du har måske brug for at mærke forbindelsen til dit højere selv. Og det er måske også derfor, at du er blevet tiltrukket af ametrinen, fordi den netop hjælper med at komme ind og få fat på det fokus. Og den kan også hjælpe dig med at tage fat i det, som er nødvendigt at tage fat i. Men ved, at du er hjulpet, og ved, at du har en masse visdom, som kan komme andre mennesker til glæde og gavn. Vær ikke bange for at bruge din visdom. Det næste kort, det hedder Giv slip på skyld. Og når jeg mærker ind, når jeg tuner ind på det her kort, også lidt i forbindelse med den her læsning og med budskabet, føles det som om, at der er noget, der sidder, nogle gamle rester, noget, som ikke længere tjener dig. Og jeg beder nu om, at det må slippe dig. Jeg beder nu om, at det, som ikke længere tjener dig, og som tynger dit energilegeme, det slipper nu. Og hvis du kigger på billedet, så kan du jo se, det er fantastisk energi, fyldt med overflod og livsglæde. Så tag imod den her kærlighed og den her energi. Og jeg kan også prøve at læse teksten. Når du tillader dit lys at skinne stærkt, så inspirerer du andre. Og det er jo i virkeligheden også det, som det andet budskab her, elverne, var inde på. At fortælle, at du har brug for at komme ud med din visdom. Og der er ingen, der får gavn af, at du dæmper dit lys. Og jeg får også at vide, at det her, det handler ikke om, at du skal være perfekt. Det her, det handler ikke om, at du skal gøre noget for at være særlig speciel. Fordi du er allerede særlig speciel, og det er det særlige budskab til dig lige nu fra dit åndeteam, at du er særlig, og du er speciel, og du har et fantastisk lys, så lad det bare stråle og komme ud til verden. Dit helt særlige, helt specielle lys er vigtigt, og du er præcis som du skal være, og du er præcis hvor du skal være. Det er et fantastisk budskab til dig. Det næste kort, det er solen. Igen, det forstærker jo bare budskaberne, og det er også derfor, jeg elsker at arbejde med det her. Fordi det giver virkelig sådan en fantastisk energi, den her, wow, at det der kommer igennem, de budskaber, der kommer igennem, de supplerer hinanden, de løfter hinanden, de forstærkes af hinanden. Så budskabet er helt klart, der er fokus på det, at komme til at lyse, at give dig selv lov til at lyse og stråle med alt det, du har i dig. Og det sidste kort, det er diamanten. Og der står, du er Guds dyrebare ædelsten. Og som du måske selvfølgelig, det er jo efterhånden måske, kan man sige, en kliché, at en diamant er jo smuk, fordi den netop har været under pres i rigtig mange millioner år. Og
at den forarbejdning, som gør, at den kommer til at stråle, en forædling, som gør, at den kommer til at stråle helt fantastisk. Og det er det, der er budskabet også her, at ja, du har måske oplevet mange gange i dit liv modstand, eller noget, som har gjort ondt, eller noget, som har været hårdt eller svært at forstå. Men ved, at det er en del af en proces, og du er i gang med at træde igennem og stråle med dit helt eget særlige lys. Ha' tillid til, at det er det, der er det store budskab for dig. At det nu er tid til at træde frem og lyse og stråle. Jeg synes, det er fantastisk. Men nu prøver jeg at trække et kort fra mit tarot for Right Away. Og jeg blander lige en lille smule. Og så vælger jeg nogle kort til dig. Og det første kort, der kommer til dig, det er Stokkenes Page. Og når det her kort kommer frem, så minder det altid for mig om en kreativ proces, som er i gang. Jeg synes, det minder om en pensel eller en blyant, så det er en kreativ proces, enten at skrive eller tegne eller male, som er ved at gå i gang ind i dig. Og det er måske den vej igennem, du kommer til at træde igennem, for at komme til det her sted, hvor du kan lyse og stråle. Så have tillid til, at de evner, du allerede nu har, de er værdsatte, og lad dem skinne igennem. Giv dem lov til at træde frem i dig. Giv dem lov. Også selvom du synes, det måske er svært, eller du synes, det måske virker forvirrende, eller så bare arbejde med det, fordi det skal nok folde sig ud på den smukkeste facon. Wow. Det næste kort, det er Stokkenes Dronning, som også er, og jeg har blandet kortene rigtig godt, så det skulle være helt tilfældigt, at der ligger 2 kort her. Man siger, at når billedkortene de ligger til venstre, så kan det repræsentere sider af dig. Så jeg tænker, at det her aspekt, det handler om at finde det sted inde i dig, hvor din kreativitet den bor. Det der boblende, fantastiske sted, hvor din kreativitet den kan folde sig ud. Og det er igennem den, at du vil komme til at finde det her sted i dig, hvor du kan lyse. Jeg tager det næste. Wow. Det er bærenes 9, som kaldes ønskekortet. Så hvis du skulle have været bekymret på den ene eller den anden måde, så er det en bekræftelse til dig fra dit åndeteam, at slippe bekymringen, fordi du med din kreativitet kommer til at folde dine gaver ud på den smukkeste måde. Det næste kort, det er Magikeren, og det er jeg for helt gåsehud. Skulle du have tvivlet på dig selv, skulle du have tvivlet på, at du havde nogle evner, så bliver de gjort til skamme, fordi der er virkelig så meget fokus på dine gaver og dit helt særlige talent. Så have tillid til, at tiden er nu. Og jeg synes også, det er tankevækkende, at der er rigtig mange af de her gule farver i læsningen, gule og orange farver. Så det for mig også handler om, at du er i gang med at finde mere selvtillid, finde mere styrke i dig selv, finde mere power ind i det der område, som måske har været undertrykt i dig igennem noget tid. Og det sidste kort, det er mønternes 10, som betyder at kunne se tilbage på en periode i sit liv, og kunne føle trygheden og overfloden og velstanden. Så wow, det her det er en fantastisk ønskebunke for dig. Jeg skal lige prøve at mærke efter, om der virkelig er flere budskaber. Altså, for mig at se, så kunne budskabet godt være, at hvis du havde bekymret dig om din økonomiske situation, så er der bevægelser i retning af, at tingene de folder sig ud på den smukkeste facon. Budskabet til dig, det er, sæt ikke dit lys under en skæppe. Lad det simpelthen komme ud, og lad det stråle. Og giv slip på det, som skulle... for nogle af jer med det her skyldaspekt,
For nogle af jer fornemmer jeg, at det er noget, som hører til tidligere slægter. Og det vil jeg gerne bede din guide og vejleder om at hjælpe dig med at slippe nu og her, fordi det har du ikke længere brug for. Du har ikke længere brug for at bære rundt på deres skyld. Du har ikke længere brug for at forsone nogen eller noget. Så slip bare den. Men for nogle af jer kan der være en følelse af, hvordan balancerer man, hvordan folder man sit kreative potentiale ud, samtidig med, at man balancerer i et fysisk liv, hvor der skal tjenes penge. Hvordan balancerer man, at der kommer penge ind på kontoen, måske til en husleje, måske til sine børn, måske til at få tingene til at hænge sammen. Og det er klart, vi lever på en fysisk planet, men her er budskabet, at så tit som muligt, simpelthen slippe skylden, og i stedet for måske at fise rundt og gøre ren, så gå i gang med at lave de her kreative projekter. Gå i gang med at få fat på den her indre kreativitet, som du er i besiddelse af. Få fat i den og brug den og eksperimentere og lege med den. Giv den plads. Nu skal jeg lige prøve at se. Og også her, der vil jeg bede om, at der kommer healing, så der kommer en større balance hos dig. Sådan at der er balance mellem de øjeblikke, hvor du giver dig selv hen til din kreative energi, og de øjeblikke, hvor du er i en mere, skal jeg lige se, for jeg synes nemlig også, det at være kreativ er praktisk, men det er måske ikke praktisk i forhold til at gøre rent, eller rydde op, eller gå på arbejdet, men at jeg beder om, at der kommer en balance, og at du slipper den her skyld, sådan at du føler en glæde og en tilstedeværelse i nuet. Wow, en tilstedeværelse i nuet. Og jeg tror også, at jo mere du træner dig i, og jeg tænker også, at det er fantastisk, der er et ur her, jo mere du træner dig i at være til stede lige nu og her, og jeg tror også, det er derfor, du har de her elver hos dig, jo bedre bliver du til at opfange de tegn og signaler, der kommer til dig, og jo bedre bliver du i stand til at udtrykke din kreative energi, og du bliver også bedre til jeg skal lige prøve at se, for det føles som om, altså at modellere din tid, så den kommer til at forme sig omkring, skal lige prøve at se, omkring dig, sådan at du faktisk når meget mere i det her energiområde, end du har oplevet, du tidligere har kunnet nå. Så det er ligesom, wow, nu begynder jeg bare at koge, så der er virkelig kæmpe healing her. Jeg håber virkelig, du kan mærke healingen, der strømmer igennem til dig nu, og mærker al den styrke og energi, der bliver sendt til dig. Og så bare tage imod den, og jeg håber virkelig, at du kan mærke den og bruge den. Tag bare imod den. Wow. Tak fordi du fulgte med, og giv endelig et like, og måske også en kommentar her nedenunder. Hej, så fordi jeg er der valgte bunke nummer 2 på spørgsmålet. Hvad har du brug for at høre lige nu og her? Budskaber, særlige budskaber fra dit åndeteam. Undervejs så vil jeg også bruge min tarotkort. Men det kan være, at du valgte bunken på grund af den her pyrit. Og jeg har en fantastisk historie omkring den. Jeg har en meget kær veninde, som fortalte mig, at hun har sådan en pyrit, og hun har fået at vide af sin søster, at når man kysser den, så sker der mirakler økonomisk. Og pyritten bliver anset som en god sten at have med, når man har brug for ekstra power til sin økonomiske energi. Så da jeg fik den historie, så gik jeg hjem til mig selv og fandt den her lille bitte pyrit, men den er ikke desto mindre fantastisk. Og jeg kyssede den, og dagen efter, så kom der faktisk et lille pengemirakel. Og derfor tænker jeg, at det jeg ønsker for dig i den her bunke, det er at videreformidle pengemirakel-energien. Så det kan være, at jeg lige kysser den for dig, og håber, at der kommer skal jeg lige prøve at mærke efter, kommer mere medvind ind i dit liv. Jeg beder til, at der kommer mere medvind ind i dit liv. Men lad os prøve at se,
hvad der er budskaber til dig. Det første kort her er fra mit eget sæt af Vantis-legenderne. Wow. Og det er kærlighedsenglene. Det er jo fantastisk nuttet. De kommer med budskaber om kærlighed, og det første, jeg kommer til at tænke på, det er all you need is love. Så det er simpelthen det helt simple. Og jeg tror også i virkeligheden, at det er et af budskaberne til dig. Hele tiden at trække energien hjem til det her kærlige sted. Jeg vil lige komme op og komme lidt tættere på den. Det her sted, hvor du virkelig bare mærker kærligheden, hvor du bare mærker, hvor elsket du er. Og jo mere du tør at være lige der i den energi, bare mærk den kærlighed. Og det er lige meget, hvordan og hvad du har oplevet i dit liv. Men hvis du tør at komme til det sted i dig selv, alt er kærlighed, så begynder miraklerne at ske. Det næste kort til dig, det hedder, bed om, at dine behov de bliver mødt. Og der står her, at Gud og dine engle kan komme dig til hjælp, hvornår end du har brug for dem. Og det er også dit åndeteam. Dit åndeteam er også din engle, men det kan også være alle mulige andre. Det kan også være dem, som er gået i forvejen. Dem, som går på den anden side, men som går der sammen med dig på den anden side. Du kan bede om hjælp. Så bare mærk, og nu kommer der en bølge af kærlighed til mig. Jeg er næsten overbevist om, undskyld, jeg bliver lidt rørt, at der er nogen fra den anden side hos dig lige nu. Bare mærk deres kærlighed, og bare mærk, hvor meget kærlighed de sender til dig. Undskyld, der er virkelig så meget kærlighed, der strømmer igennem mig, og jeg kan virkelig mærke, at den healing, der strømmer til dig, prøv måske lige at tage et øjeblik, hvor du lige tager en dyb indånding, og nu ud. Og så bare mærk den ro, der sænker sig over dig. Bare mærk, at de er hos dig, at de passer på dig og beskytter dig. Og hjælper dig. De er der for dig. De er der for dig 100%. Det næste kort, det hedder fornyelse. Og når det kommer frem, så tænker jeg, altså, fordi vi ser for eksempel en flamme her, at jeg skal nok komme nærmere ind på det, men det er flammen for transformation, og fornyelse er jo en form for transformation. Men jeg fornemmer også, at den her flamme også er den kreative ild, passionen, kærligheden. Få fat i det her sted inde i dig selv, hvor du virkelig mærker kærligheden til dig selv, kærligheden til omverdenen, kærligheden til dine medmennesker, kærligheden til naturen. For jo flere vi bliver, der mærker den her kærlighed, jo mere healing kommer der på det kollektive plan, og det er det, vi har brug for lige nu her. Undskyld. Det er virkelig, jeg kan mærke, at der er virkelig følelsesmæssigt ryger det ind i virkelig et dybt sted inde i mig, så jeg håber, det er okay, at jeg sidder her og småtuder, men jeg føler virkelig, at der er så meget kærlighed, der strømmer igennem mig lige nu, og jeg håber, at du kan mærke kærligheden, der strømmer igennem dig, og mærke, hvor meget power du har i den her kærlighedsenergi. Du kan bruge den til hvad som helst, den her kærlighedsenergi. Den kan forvandle hvad som helst, du har brug for. Så vær åben over for at lade den strømme igennem dig. Måske kan du lige nu, hvis der er et sted, hvor du måske føler lidt uro eller lidt smerte, kan du lægge dine hænder, og så mærk healingen, der strømmer til præcis til det område hos dig. Og bare mærk, hvordan healingen strømmer og løsner og slipper. Sådan, ja. Og så tag en dyb indånding. Og ud. Og slip. Og slip. Det næste kort, det er opalen. Så det kan være, at hvis du føler for det, så kan det være, at du skal vælge den bunke nummer 3, for der ligger en ildopal. Men opalen giver dig selv lov til at lyse og skinne. Det er jo faktisk også det første budskab, så hvis det giver mening for dig, så kan du også se, du kan faktisk se alle 3 læsninger. Men budskabet til dig fra din guider og vejleder er, at igennem dit helt særlige kærlighedslys,
der kan du bringe stor healing til verden. Der står også. Du bliver guidet til at være modig og vise din store personlighed til verden. Wow, det er fantastisk. Så det er virkelig, altså du bliver virkelig guidet. Dit åndeteam ønsker virkelig, at du træder frem med din store personlighed og med din kærlighed til verden. Og gør det på den måde, som giver mening for dig. Det kan være igennem healing, det kan være igennem din måde at undervise på, det kan være igennem bare igennem den måde, du er på over for andre mennesker, den måde, du smiler på. Det kan være det, du gør for andre. Men lad det mærk kærligheden, der er hos dig. Og nu tager jeg de her tarotkort, og jeg blander dem lige, fordi jeg bruger dem igen og igen i de her 3 læsninger. Så nu beder jeg lige om, at der kommer nogle kort, som forstærker dit budskab. Hvad har du brug for at høre lige nu og her? Budskaber fra dit åndeteam. Og der er gang i bunken. Jeg beder lige om, at det, som måske skulle sidde og holde dig fast i et eller andet særligt område energimæssigt, må slippe nu, så det ikke længere holder dig tynget, men at du nu er parat til at tage det næste skridt. Sådan, der kom det. Og det første kort, det er magikeren. Så budskabet til dig, det er, at du har allerede alle de nødvendige værktøjer til at skabe dit drømmeliv. Jeg tror simpelthen, det er noget med at begynde at lære at komme ind i det sted, ind i dig selv, hvor du har fat på passionen. Men jeg føler også, at der er en stærk healingsenergi, der strømmer igennem dig. Jeg kan mærke, at du er en meget stærk healer, og hvis ikke allerede du nu arbejder med det, så kan det være en idé for dig at begynde at undersøge healingen som et redskab, som du kan bruge. Så har du kortet styrken. Wow. Hvis du kigger på kortet her, så kan du se en kvinde, og over hende svæver det omvendte 8-tal, som står for uendeligheden. Og under hende står løven. Og på en eller anden måde, så er det både et kærligt, men også powerfult greb, hun har om løven. Fordi selvom løven er stærk og ville kunne såre hende eller skade hende, så har hun kontrol over den. Det vil sige, at hun har kontrol over det dyriske aspekt i hende selv. Og det vil sige, at hun har lært at tage sin power til sig. Og det igen, altså at bruge den indre ild. Og jeg tænker også, det er fantastisk, fordi kortet her, styrken, knytter sig til det astrologiske stjernetegn løven. Og løven er kendetegnet ved netop at være et lysende eksempel for andre og have kontakt med sin kreativitet. Så der er virkelig fokus på at få fat på det her sted inde i dig, hvor du har din styrke og din power. Da jeg gik på mediekursus, da jeg var ved at lære at være et medie, der fik jeg at vide af min lærer, at det her omvendte 8-tal var et symbol på, at jeg var et medie. Og at det symbol ser hun hver gang hun sidder over for et medie. Så budskabet til dig er også, at du er et medie. Måske ved du det allerede. Måske har du brug for at arbejde lidt med det.
Og i så fald, så vil du kunne gå ind og undersøge det mere. Et medie er bare et menneske, og jeg tror i virkeligheden, vi alle sammen har den kontakt til den her intuition, men mange af os har måske oplevet igennem vores barndom, eller igennem den tid, vi har været i skole, eller måske endda som voksne, at vi har lukket ned, måske fordi de var for skræmmende, eller måske fordi, at vi ikke er blevet mødt i at være medier. Men at være et medie vil bare sige, at vi er i stand til at kommunikere med energi på flere forskellige niveauer. Det kan være for dem, der træder over på den anden side, dem kan vi komme i kontakt med for eksempel. Eller det kan være at mærke naturens energier, som for eksempel alfer eller nisser. Eller det kan være at kunne give og modtage healing. Det er også en del af det at være et medie. Altså at man er i stand til at arbejde med, eller formidle, eller kommunikere med energi. Og det kan du, og det er også lidt ligesom det her kort symboliserer. Det næste kort til dig. Hold nu op. Det er bærernes 9. ønskekortet. Og jeg siger hold nu op, fordi det også kom frem i den første bunke. Og jeg blandede virkelig kortene, så det er lidt magisk, at det lige kommer frem her. Men for dig, så er der virkelig fokus på, at du har adgang til et helt særligt sted inde i dig, hvor tingene de kan folde sig ud på den mest fantastiske måde. Så bare tag imod de gaver, der kommer til dig. Wow. Og det næste kort, det er mønternes page. Og igen, jeg synes, det er meget fantastisk, at der er sådan meget fokus på de her gule farver. Og det er ikke, altså jeg kan lige vise dig, det er tilfældigt, at det lige er dem, der er trådt frem i den her læsning. Så der er virkelig en healing omkring dit solar plexus område. Så det kan være, at du lige kan tage en dyb indånding og lægge din hånd på dit solar plexus. Så ånd ud. Så bare mærk, at der kommer healing og ro på dit solar plexus område. Og bare mærk, hvor meget styrke og power du i virkeligheden har. Mærk, hvor stærk du i virkeligheden er. Lad lyset skinne. Og mærk din styrke. Og mærk. Og nu får jeg sådan en fantastisk følelse. Det her, det er altså mønternes page. Det er en meget sprudlende energi. Det er en meget fin energi. Det er virkelig at plante frø til en bedre fremtid. Så tag imod den her fine energi og have tillid til, at tingene folder sig ud. Og så det sidste kort, før jeg lige afslører det, så vil jeg sige, at i tarot, og du kan jo prøve at mærke efter, om det giver mening for dig at studere tarot. Du kan mærke efter, om det giver mening for dig at begynde at arbejde med orakelkort og arbejde med din evne som medie. Og ja, der er forresten faktisk 2. Og det er både det feminine og maskuline, eller et endogyne aspekt af, at du er et medie. Når du så har mærket efter, om det er, så prøv at mærke efter, om der er noget, du holder fast på, som ikke længere tjener dig. Mærk efter nu, om der er noget, der sidder inde i dig. Det kan være en overbevisning om, at du ikke er god nok. Det kan være en bekymring, du har inde i dig selv. En bekymring om, at tingene de er forkerte. Det kan for eksempel også være frygt. Frygt for hvordan verden kommer til at se ud. Frygt for, om du kan klare dig økonomisk. Og når du har mærket den følelse, så præsenterer jeg dig for kortet, og så skal jeg nok forklare dig, hvorfor at det er så fantastisk et kort, selvom det ser uhyggeligt ud. Kortet, det er sværdenes 10, og det er simpelthen den ultimative afslutning. Men det er også i den forstand, at vi giver slip på det, som ikke længere tjener os. Vi giver slip på det, som holder os tilbage, holder os fanget, så vi ikke kan se alt det gode, som vi i virkeligheden indeholder. Så vi ikke
så vi ikke kan manifestere det, vi i virkeligheden drømmer om. Fordi hvis du kigger her, de gule farver, de er bag ved sfærerne, ligesom om, at de er fængslet. Det vil sige, din indre power, din indre styrke har du lukket inde. Du tror ikke på den. Men kortet er her til at fortælle dig, at du nu er parat til at slippe. Så jeg beder nu ærkeenglen Michael om at hjælpe dig med at løfte dig selv ud fra den her energi. Løfte dig selv ud fra den her følelse af hjælpeløshed. Fordi det er faktisk det er et mentalt fængsel, og i virkeligheden kan du løfte dig selv ud af det og komme over i den her fantastiske power-energi. Jeg får lige lyst til at trække et sidste kort, bare lige for at få bekræftet. Så nu beder jeg lige om at få et kort her til sidst. Ja. Kortet er Bærenes 8, og det er et fantastisk kort. Fordi at hvis du kigger her, så er personen på vej væk fra noget, som ikke længere tjener vedkommende, og på vej ind i en ny verden, og månen lyser, så der er ikke noget at være bange for. Tingene, de kommer til at folde sig ud på den smukkeste facon. Og mærk bare, hvor meget styrke og hvor meget power du har netop til at skabe den her forandring. Det kan godt være, at du føler, at det er op ad bakke. Det kan godt være, at du føler, at det er svært at se over på den anden side. Al den rigdom og velstand og kærlighed, der er her på den anden side. Men det er der. Så ved bare, at du har styrken til at træde igennem. Du har poweren, og du har styrken. Og i virkeligheden, så kalder jeg også det her for et lykkekort. Så jeg håber, det giver mening, og jeg ønsker det alt det bedste for dig. Og du er rigtig hjertelig velkommen til at kommentere hernede under. Så fordi jeg, der valgte bunke nummer 3 på spørgsmålet, hvad har du brug for at høre lige nu og her? Særlige budskaber fra dit åndeteam. Det kan være, du valgte på grund af den her lille ildopal. Så prøv at mærke efter, om det er derfor. Og ildopalen, den går ind og hjælper dig med at få fat i din kreativitet, og hjælper dig med at få fat på det sted inde i dig, hvor din passion blomstrer. Undervejs i læsningen vil jeg også gå ind og bruge de her tarotkort. Men først så vil jeg lige kigge på kortene her, og det første kort er fra mit eget sæt Avantis-legenderne, og det er den, der hedder Livets Kilde. Og for mig, når det her kommer frem her i den her læsning, og især i forbindelse med ildopalen, og jeg synes også, det er tankevækkende, at det er faktisk de samme farver, der går igen, den samme energi. Wow. Så det er virkelig at få fat på det her sted, hvor du i virkeligheden altid er forbundet, og du aldrig er alene, og alting er forbundet. Få fat på det her sted, og ud fra det sted, kan du folde din energi ud, kan du folde dit potentiale ud. Wow. Det næste kort, der kom 2, det er forandringer i den måde, du er ansat på. Der står, at din karriere vil skifte, og for nogle af jer, så kan det faktisk helt direkte betyde, at du kommer til at få et andet arbejde. Men jeg føler også, at for nogle af jer, måske de fleste af jer, betyder det bare, at der kommer en anden energi i forhold til det at arbejde hos dig. Sådan at det føles mere enkelt, det føles lettere, du finder ind i det sted, hvor du har en indre drivkraft til at gøre de ting, som er nødvendige at gøre, for at komme derhen, hvor du gerne vil hen. Så i virkeligheden er det et fantastisk kort. Jeg skal lige prøve at se, om der står, hvad står der. Den siger også, at du bliver løftet energimæssigt, og det er også det, jeg fornemmer, at du kommer derhen, hvor du har brug for at være, og du kommer derhen med en større enkelhed, en større livsglæde. Du kommer derhen til et sted, hvor du kan klare nogle opgaver, uden at blive så udmattet, eller hvor du føler, at det er sjovt, det du laver. Det er helt fantastisk, og det kan godt være, at det bliver sådan helt basic, at du står og synes, det er sjovt at vaske op, eller det kan være helt basic, at du synes, det er sjovt at komme på arbejdet, eller helt basic, at du får mulighed for at arbejde med, som du virkelig drømmer om. Så mærk efter, hvor den lige er henne, hvordan den lige folder sig ud. Og det næste kort, den hedder energimad.
Det kan være, at for nogle af jer, så er der brug for at tænke på, hvad du fylder i din krop energimæssigt. Men jeg tror, for de fleste af jer, så handler det her om næring. Hvordan du nærer dig selv. Hvordan passer du på dig selv. Hvordan giver du dig selv næring. Og det, jeg tænker ikke nødvendigvis, at det behøver at handle om mad. Det kan det også for nogle af os. Men for de fleste af jer, tror jeg, at det også handler om, at bare mærke, at give sig selv lov til at have de her øjeblikke, hvor man bare nyder sit liv og har det godt. Og hvis du kigger på kortet, så synes jeg jo også et eller andet sted, det er ret nuttet. En lille engel, der sidder med en kat og en kurv fyldt med, jeg ved ikke hvad det er, æbler eller hvad det nu er. Så der er den her nydelse. Nyd din hverdag. Nyd livet. Nyd det du har. Det næste kort, wow, det er arbejde. Så det er virkelig, så budskabet til dig, det handler virkelig om det der med, at der kommer til at ske et skifte i forhold til dit arbejde, i forhold til det, som du arbejder med, eller i forhold til, hvordan du arbejder med det, du arbejder med. Og det skifte, jeg ser, det er virkelig, at der kommer mere fokus på, at det er sjovt, at du har fat i det sted, hvor der er god energi, hvor du kan mærke, at tingene de strømmer på en ny måde. Jeg skal lige prøve at mærke efter. Jeg beder lige om, at der bliver sendt healing, hvis der skulle være nogle gamle sår, som ikke længere tjener dig, så beder jeg om, at de bliver healet op nu. I forhold til, jeg tror også, at kollektivt med den her Pluto i Saturn energi, som vi er i gang med at slippe på det kollektive plan, også lidt handler om det her, fordi at Pluto i Saturn giver den her følelse af forpligtelse. Men når du slipper den, så kan du begynde at komme hen til et sted, hvor selv det, som er det hårde arbejde, føles som en leg, føles som noget, som er en del af en, nu får jeg ordet work-life-play balance. Altså en balance mellem det legende, det skabende, det kreative og det praktiske. Wow, fantastisk. Og så har du kortet Titanium regnbuekvarts. Den hedder mange sider, og der står, der er mange aspekter. Så det føles også som om, at budskabet til dig, også i forhold til det at arbejde, at det er virkelig at være åben over for, at arbejde kan tage mange former, og at der kan være mange aspekter. Og at jo mere vi kan slippe den her følelse af jeg skal lige finde det rigtige ord, pligt. Slippe følelsen af pligt, og så i stedet for komme hen til den her følelse af at have en balance mellem det legende, det kreative, det skabende, det praktiske. Få en større balance, så kommer der, så folder det altså sig ud på den mest fantastiske måde. Og nu vil jeg lige blande tarotkortene rigtig godt, og så vil jeg trække nogle kort til dig. Det er om at få at vide, hvad du har brug for at høre lige nu og her. Budskaber fra dit åndeteam. Og mens jeg lige blander, så kan du jo prøve at mærke efter energien her fra opalen. Bare mærk den her energi, der strømmer til dig fra ildopalen. Den kreative power og styrke, som giver dig mod til at tage det næste skridt. Og det føles faktisk som om, at det her, det er, enten så har du faktisk arbejdet rigtig meget på netop det her aspekt, eller så er du parat til nu netop at tage det næste skridt, fordi det føles meget enkelt for dig. Bunke nummer 2 var lidt tungere at blande, og det vil sige, at jeg følte, at der var en lidt mere træ-energi i forhold til det her skifte. Men for dig, der føles det som om, at det er ret enkelt at tage det her næste skridt. Så det føles faktisk som om, at du måske allerede har
nogle projekter i støbeskeen, noget som du gerne vil folde ud. Men lad os prøve at se, hvad budskaberne siger. Jeg beder lige om, at der kommer 5 kort. Sådan. Og det første, hold nu op. Magikeren, den har altså haft lyst til at gå igen igennem alle 3 bunker. Jeg har blandet dem, og det kan godt være lidt ude og helt skør, men det er fantastisk. Så magikeren er virkelig det store tema i de her læsninger. Magikeren kommer med budskabet til dig om, at du har allerede alle værktøjerne til rådighed. Så uanset hvad du ønsker, så kan den her energi fra magikeren hjælpe dig med at nå dine mål. Tænk også på det som en, det er faktisk en smuk manifestation af netop det, jeg snakkede om, balance, bærerne af følelserne, mønterne af det praktiske, stokkene af det kreative, og sværene, som er her, det er tankerne, det er det mentale, den skarpe energi, og tænk på det som sådan en synergi mellem de her aspekter, som gør, at dit arbejdsliv kommer til at føles meget sjovere. Det næste kort, det er mønternes S, som lover dig, at der kommer det kan være, at der kommer uventet penge til dig. Det kan være, at du igennem den her nye energi begynder at se nogle nye muligheder. Det kan også være, at du begynder at få et arbejde, som begynder at give nogle penge på en ny måde. Uanset hvorhen energien bevæger sig, så er der virkelig lys på pengeenergien. Og det næste kort, det er stjernen, og stjernen repræsenterer det sted inde i dig, hvor du netop står og stråler i præcis det, du er, og er til stede præcis som du skal være. Jeg ved ikke, om der er sådan en YouTube lov om nøgenhed. Men du er præcis, hvor du skal være, og der er virkelig lys på, at du kommer til at stå et sted, hvor du får fat i den her work-life balance. Wow. Og så er det stokkenes konge, som for nogle af jer kan være helt konkret, at du kommer til at mestre. Så der er virkelig et eller andet omkring det her med at mestre den her energi, som giver dig styrke til at stå stærkt. Wow, det er ret fantastisk. Og det sidste kort, det er faktisk et mesterkort, som fortæller, at selvom du allerede nu har enormt mange evner, og at det her nye arbejde, som er på vej ind til dig på den ene eller den anden eller den tredje måde, uanset hvad, så har du energien til at lære at komme i dybden med det. Og det kan være på alle mulige forskellige måder. Være åben over for, det kan være på alle mulige forskellige måder, det her kan præsentere sig på. Det kan være, at du begynder at tage et håndværk op. Det kan være, at du begynder at arbejde netop med dine evner som healer, eller klaviant, eller medie. Fordi at det her omvendte 8-tal er et symbol på, at du er et medie. Det kan også være, at du får et nyt arbejde. Det kan være, at du måske er lidt bekymret for, om du kan klare det, eller om du kan forstå. Det kan være, at der er nogle nye værktøjer. Det kan være, at du skal til at arbejde med nogle computer, eller nogle nye programmer, eller du skal et nyt sted hen. Men du har simpelthen evnerne til at skabe den forvandling, der skal til. Du har håndelaget. Og du vil komme til at opleve stor beundring. Man siger også, at stjernen, at man kan blive en stjerne, så det kan også være for nogle af jer, at I netop får nogle øjeblikke, hvor I får anerkendelse for det, I er og det, I kan. Jeg skal lige prøve at mærke efter. Der kommer en stor bølge af healingsenergi til dig, og det føles også, som om der er nogle døre, der er ved at åbne sig for dig, så vær åben over for, hvad der kommer ind i dit liv, og vær åben over for, hvordan de ser ud.
Og når jeg snakker om arbejde, så ved jeg godt, at det jo måske ikke er aktuelt for alle, men arbejde for mig handler også om det, vi gør for andre. Det kan være lønnet eller ulønnet. Det kan også være, at du begynder at arbejde som frivillig et eller andet sted. Det kan være, at du har mulighed for det. Og så anerkende det inde i dig selv, at du har den evne til at hjælpe andre lige præcis der, hvor de er. Og ved, at uanset hvad du gør, som giver glæde til andre mennesker, så får du den rette belønning. Den kommer til dig, så vær ikke bekymret. Du bliver belønnet for dit arbejde. Jeg håber, det gav mening, og du er rigtig hjertelig velkommen til at kommentere her nedenunder. Tak. Hej.